Jeg hedder Hans Jørgen. Jeg er forstander her på pensionen i Skejby, som er en institution under Kriminalforsorgen, hvor Kriminalforsorgens klienter kan bo. Vi er meget specielle her på stedet. Vi har indrettet det siden 73, sådan at dem, der bor her, bor her sammen med nogen, der ikke er straffet, og på den måde har de nemmere ved at komme ud af det. Det er vigtigt her, at man tænker på sig selv og dem, man bor sammen med, som et vi. Og det gælder både beboere og medarbejdere. Og det giver. Hvis du har lyst til at komme og bo på pensionen i Skejby, og har lyst til at komme ud af det kriminelle mønster, du har eller har haft, så er det vigtigt, at du ved, at når du kommer her, så er du blandt nogle mennesker, som vil dig det godt, men også vil have dig ud af kriminalitet. Så der er nogle ting, du bliver nødt til at gøre op med dig selv. Og det behøver du ikke at have gjort, inden du kommer, men det skal du gøre, mens du bor. Du skal være åben for påvirkning. Du skal være så åben, så du også kan tage imod og samtidig give, fordi du bliver en del af vi, når du kommer. Hvis du har lyst til at blive beboer her på pension, så skal du være velkommen. Du skal rette henvendelse til dem, du har med at gøre, der hvor du er, og så skal de nok sørge for, at du bliver præsenteret for os, og så skal vi nok finde ud af at få det stavlet sammen, så du får noget ud af det. Det er dig, der skal